Hey yo boys, welcome back. Vi er tilbage på YouTube, og vi er selvfølgelig stadigvæk jacked as fuck. Og vi har lige en, der ligger og chiller. Men i dag er en fucking stor dag, og derfor tænkte jeg, at det ville være genialt at lave comeback på YouTube med en video som i dag. Fordi i dag skal jeg ud og hente min fucking drømmebil, og jeg glæder mig fucking meget til det. Jeg har glædet mig så meget til den her dag her, så jeg vil gerne have jer med på rejsen. Nu skal vi ud og hente bilen. Og lad mig sige det sådan her, i dag kører jeg en op. Det vi skal hente, det er lidt noget andet. Skal vi bare komme afsted? Let's fucking go. Days. Det eneste rigtige at gå ud og hente ny bil i, det er Birken. Ja, tak. Okay, det her det er sidste tur i bassen her, og det her det har eddermame været en stabil en. Haft den i 2 år, jeg har været fucking glad for den. Jeg kan sige så meget her, at den nye bil vi henter nu, der er noget der minder om, men det er kun farven, ikke andet faktisk. Prøv lige at se den her op foran. Ikke sige til mig, at den her den ikke er fucking sød. Fuck, men jeg synes helt det er underligt, at det er sidste tur i den her. Kæft, der er mange minder med den, var. Kan vi ikke have en monolade? En monolade? Ja. Skal vi det? Kunne det være meget let? Det bliver vi nok nødt til. Altså en i-gang-drik til en i-gang-bil. I-gang-drik til i-gang-bil, der er du faktisk ret i. Lad os komme afsted. Jeg skal over og hente bilen nu. Den er klar, så jeg fucking glæder mig. Okay, vi er lige kommet til der, hvor jeg skal hente bilen nu, og jeg glæder mig fucking meget. Jeg gider ikke filme for meget derinde, fordi det er inde hos forhandleren her. Vi går ind og henter bilen nu, og så tager jeg den ud, og så kommer jeg til at vise jer den, så glæder jeg. Den kommer lige om lidt. Okay venner, bilen den er her. Prøv lige at se bassen, hvor fucking smuk den er. Det er en fucking drømmebil. Jeg har virkelig vil have den her bil her i så lang tid, ærligt snak. Det er en Mercedes C43 fra 2019, og ærligt snak, jeg har virkelig vil have den her bil i fucking lang tid. En af de ting, som den skiller sig ud på, det er nemlig den her farve her, fordi der er ikke særlig mange biler, der har præcis den her. Det er nemlig Mercedes' egen farve, og den er fucking fed. Prøv lige at tjekke den bagved. Følg med her. Ikke fortæl mig, at den ikke ser brutal ud, mand. Den er så sindssyg, mand. Prøv lige at tjekke den her. Den er fucking fed. Og det her det er sådan en faceliftet model, og det er også derfor, den har 4 udstødningsrør. Fordi det nemlig er en faceliftet en. Jeg kan fucking godt lide det der. Tjek den lige indenfor. Prøv lige at se den inde i. Fuck, den er så vild, mand. Som jeg sagde lige før, det her det er altså en faceliftet model, og det betyder, at den har 400 heste. Så den er fucking grov og brutal. Er det ikke rigtigt? Jo. Den larmer, og det er det, vi kan lide. Men lad os lige tænde den, og så tænker vi kører en lille tur, og så kan I lige prøve at følge med her. Fuck, mand. Den der lyd. Det er det her, vi kan lide. Den er jo sindssyg, mand. Okay, gutter, det er jo en AMG. Det vil sige, det er en sportsvogn, det her. Så lyden på den er next level. Du kan lige gå bag og så bare lige høre lyden. Ja, fucking tak, mand. Den lyd der, den er en ting, og det er i gang, mand. Må jeg komme med her? Vi kommer ind, kom ind. Det er fandme tidligt, det der, mand. Allerede reservetank. Vi må nok hellere komme over og tanke den her. Jeg tror sgu ikke, det er ligesom op med 200-300, så er der fuld tank. Lad os komme over på tanket. Taget Shell, mand. Det er sgu ikke i gang, det her. Den er allerede tørstig, så vi bliver nødt til at glæde. Jeg ved ikke engang, om jeg glæder mig, eller om jeg er lidt nervøs for tanken. Jeg tror eddermame, der kan være meget. Jeg ville være nervøs, hvis jeg var dig. Er det rigtigt? Ja. Okay. Hvor meget tror du, der kan være der i? 1100. 1100? Jeg gætter på 1000. 1050. Det er alt for tæt på mit gæt, det kan du ikke. Jo, fordi jeg tror også, det var 1100, så jeg går med 1050. Seriøst? What? Luksus! Ikke mere? Baby, tag det roligt. Seriøst, ikke mere? Det der, det kan jeg sgu godt leve med. Det kan jeg godt leve med, det der. Jeg må længe holde det, så 2 dage eller sådan. Ja, det holder sådan en halv dag. Den er brutal, mand. Den der lyd der, det er ærligt, det er 90% af bilen. Det er det her. Den er så grov. Fuck, den er sygt. Okay, gutter, hun skal også lige prøve bilen her. Hun er fucking nervøs. Så til at køre nogen ned. Bare rolig. Kommer du ikke til? Hvad var det, jeg kørte over? Hvad? Var det en due? Hvad? En due? Hvad? Nej, det var det ikke. Hvordan føles det? Jeg synes, man sidder sådan lidt... Nej, det er fordi, jeg har håret op. Men lækkert jo. Lækkert. Er det i gang nok? Det er lækkerier. Ja, tak. Vi har faktisk også lige været inde og hente noget mad her. Så vi har lige bestilt... Aalborgs bedste wok. Legit Aalborgs bedste wok. Ja, det smager fucking sindssygt. Og jeg kommer til at vise jer det senere. Det her, det er gains. Det værste er, at jeg kan søst mærke, at jeg er faktisk lidt nervøs. Er du? Ja, bare lige lidt. Det er mig beba den her, men det er du også. Okay. Du skal lige trykke den lidt. Nej, jeg skal ikke. Skal vi lige sætte den i sport eller hvad? Det er en hyggetur, det er rigtigt. Det er rigtigt. Den sådan reagerer på den mindste berøring. Ja. Jeg kan jo styre med mine fingre. Ja, rettet eller hvad?
Ja. Der er selvfølgelig også 2 iskolde Pepsi Max. Lige præcis. Er den i gang nok? Kan du lide den eller noget? Ja. Okay venner, jeg sidder nu stadigvæk herude i min bil og skal til at ind nu, men inden jeg hopper ind, så vil jeg bare gerne lige sige et par ting. Og det er, at grunden til at jeg for eksempel viser, at jeg har fået den her bil og så videre. En ting er selvfølgelig, at jeg er fucking glad, lykkelig og stolt af alt muligt, men det er egentlig også for lidt at motivere og inspirere jer derude til fucking at give den gas, mand. Der er ikke nogen mennesker, der kan fortælle dig, hvad du er i stand til at opnå. Kun dig selv. Så du sætter selv dine begrænsninger. Det er dig, der styrer, hvor langt frem du vil i livet. Så det handler om at tage handling. Det handler om at give den gas, og det handler om bare at jagte sin mål og sin drøm. Det har synes været en af mine målsætninger i fucking lang tid, og jeg er så glad og taknemmelig for, at det nu er blevet en mulighed for mig at sidde i denne bil her. Så lad det her være din inspiration og din motivation til at give den fucking gas i dit liv, fordi det er kun dig, der styrer, hvad du skal opnå her i livet. Hårdt arbejde, det betaler sig altid, uanset hvad det er. Om det er at jagte et arbejde, om det er skole, om det er at få en eller anden fed bil, eller om det bare måske er at få en sindssygt skarp krop. Hvis du arbejder for det, hvis du giver det gas, og du bliver ved og ved og ved, så skal tingene nok lykkes, det lover dig for. Så giv den gas, jagt din mål og din drøm. Jeg fucking tror på dig til det sidste. Let's fucking go, man. Nu vil jeg ind og have en masse god mad. Vi skal have wok. Det glæder jeg mig til. Så er det blevet tid til noget mad, og som I kan se her, t-shirten er blevet skiftet til noget, der er fucking comfy. Det gør jeg altid, når det, jeg ved, at jeg bare skal chill resten af dagen. Jeg kan umuligt være den eneste. Men venner, nu kan I se, hvad vi lige har valgt at spise, fordi det er jo wok, og det kan noget. Prøv lige at tjekke det her. Det her, det er legit Gains. Ærlig snak, fucking Gains. Og det der er genialt ved det her, det er, at det får noget, der hedder Walk This Way, som ligger her i Aalborg. Og inde på deres hjemmeside, der kan man faktisk se macros på det her. Det er min kæreste, der er der ikke noget kød i. Hun er vegetar. Det skal vi ikke bede om. Her skal vi have noget mere kød i. Og så skal vi selvfølgelig bare se noget hygge her. Og chill. Let's get it, man. Men det var egentlig også alt for den her video her. Jeg håber, at den på en eller anden måde har kunne motivere og inspirere dig til at give den fucking gas. Jagte dine mål og drømme og bare være i gang. Hvis du kunne lide den video, så husk selvfølgelig like, subscribe. Og så vær opmærksom på, at der kommer rigtig mange videoer i fremtiden. Så hvis der er noget, du gerne vil se, så kommenter det ned i kommentarfeltet. Og så sørger jeg selvfølgelig for at lave dem. Ellers husk, vær i fucking gang. Let's go.